einen Pen? What the fuck? No. Hej og velkommen til Rødbedebanden, og vi er der tilbage med noget mere tegn og gæt. Yeah. Altså, jeg bliver overrasket, hvis I gætter det her. Fuck, det er langt. Nå! Er det sådan en tyrannosaurus? Oh, nej. Nej, det er det ikke. Nej, det er ikke sådan en. Det er en dinosaur, det render. Fuck. Jeg ved ikke, hvordan de ser ud præcis. Jeg tog den sværeste. Det tænkte jeg var sjovere. Det er en T-Rex. Det er ikke langt nok. Det er sikkert bare et eller andet sygt navn med alle mulige unødvendige... Det starter med et stumt P eller et B eller sådan noget, ikke? Det starter med et V. Med V? Det kan jeg ikke finde ud af at stave til. Jeg ved godt, der er nogen af jer, der spiller Ark. Ja. Hvad er det? Hedder det ikke noget lille, det der kønne? Ja. Jo, det er altså, du er derhenne af. Emil, han har sat for. Velo... Der er ingen, der gætter det her. Nemt. Det var det. Han gættede i det. Ja, jeg har da også skrevet det en gang, men jeg skal bare lige finde ud af, hvordan man skænder på det. Jeg ved ikke, hvad jeg skrev. Faktisk, jeg rettede det bare. Eller... En gravsten. Det er fordi, den er uddød. Jeg synes alligevel, det var rimelig vildt. Der var så mange, der formåede at gætte det lort. Altså, det var kun begyndt, det Emil skrev jo. Ja. Hvorfor så lange ord? Nej. Det må være en... Okay, det er rigtig god til at tegne. Mange tak. Fuck! Anders, du behøver ikke at lave tegningen om. Du kunne bare have taget hvid og så tegnet over. Åh ja. Hvad fuck er det der? What? Lad være med at gætte det, please. Nej. Don't tell me what to do, Katrine. Katrine, skal vi slås? Held for at være dommer. Kan du fortælle mig, hvorfor det er, du vil slås? Så siger jeg bare, fordi fordi Kova er den eneste, eller Katrine er den eneste, Kova kan vinde over i slåskamp. Ja, sgu det. Jeg tror ikke engang, jeg kan vinde over Katrine. Er du sikker? Åh, det vil ikke overraske mig. Temmelig sikker. Jeg forestiller mig lidt af det. Jeg ved ikke, hvad det er, så bedre ud, men det gør det ikke. Nice. Det var da et lortetegning. Sorry. Men virkelig dårlig. Meget dårlig. Anders, det er sådan en, du bruger hver aften. Det er så kender du det. Wow, så. Jeg fik... Ja, selvfølgelig. Han bruger endda flere. Ja. Jeg sagde, det er sådan en, du bruger. Jeg tænker vel, vi alle sammen bruger sokker. Som det eneste, vi bruger. Ja, ja. Det er den eneste beklædningsgenstand, jeg bruger. Hvad? Hvorfor? Tegn nu, hvad? Hvorfor forskellige farver? Det ved jeg ikke, det er meningen. Det skulle da flot. Nå. Hvad? Kan I lade være med at være sådan nogle haters, mand? Jeg stiller spørgsmålstegn. Jeg hater ikke. Så gætter jeg en efter, Anders. Ej, men altså. Jeg kan godt lige skrive kasse med tre S'er. Det er den nye. Tror du, det var mening, eller? Ja. Brug stavning. Anders, kan du ikke lige blive lidt dårligere? Jamen, jeg er dårligere helvede, så. Jamen, jeg er endnu dårligere. Er jeg er godt. Stolt af dig, Rasmus. Mørke rad. Ej, pisse. Lad nu være med at snyde, Emil. Jeg snyder faktisk ikke. Siger han alt. Du sidder lige ved mig. Hvad er det der, mand? Det ligner en ært i universet, altså. What the fuck? Det er disco. Det er det også. Disco. I alverden kan det her være. Hvorfor kan jeg virkelig ikke gætte det her? Jeg har sådan en dårlig tendens, at jeg skal tænke forkert først. Nå, wow, jeg er en idiot, man! Fyr mig ind på hovedet og kald mig Berit, altså! Med glæde. Ej, Berit, jeg hedder Emil. Ej, Emil, jeg hedder ikke Berit. Berit. Jeg er ikke Berit. Nu er jeg på den der strategi med at tage ting først.
Nej, Katrine. Nå, jeg plejer også at tegne, før jeg gælder. Hvad? What? Hvordan? Jeg ved det ikke, Kønne, hvor holdt Donald det hack henne, og hvor kan jeg få fat i det? Jeg tænkte, var du en skuffe, eller når hun tegnede, så hvad kunne være oven på en skuffe? Og så gættede jeg det, så jeg først forsøgte på en eller anden måde. Easy. Ja, det er sådan, det der kommer ud fra den. Jeg tror, hvis der ikke var det der, så ville det måske ligne mere. What the fuck? Det ligner en virkelig dårlig frisyre og et virkelig firkantet hoved. Det er det. Hva? Det ligner mig. Men jeg er så super glad for, at jeg ikke fulgte min første indskud, så gættede på Nia. På hvad? Der er lige et ord, der skal blive besøget der. Nej, det er ikke et skældsord. Nej. Et vindue. Vindro. Saft. Okay. Er det omgivelse først, vi er ude i her, eller hvad? Er det? Er det et akvarie? Nej. Er det akvarie med fire bogstaver? Perfekt, jeg ser det. Er sådan en seng med en hovedpude, eller? What? Ja, okay. Nej, ja, okay. What the fuck? Det var nemt, den der kønne. Efter der kom de der mærkelige... Ja. Okay. Kom ikke at sige, at I ikke sover sådan her. Kom og sove. Hvad? Sover du sådan der? Okay, det er forsvandt, men jeg kommer også til at sige ordet. Det forstod jeg ikke helt. Jeg er kæmpe fan. Jeg dummede mig, okay. Det er ikke noget nyt. Wow. Ja. Det er ikke et vatterpas. Hvad? Ja. Okay, hvad har Bettina ellers skættet på? Skal kigge efter mig? Altså, hvilken vej skal den vinde? Den går hvad begge vej. Hvad fuck er et kondue? Jeg tror, jeg vil skrive vindue. Nå, jeg ved godt, hvad det er nu. Men det var da virkelig en grim tegning, undskyld. Ja, det vil jeg godt. Det er ikke det, man skulle tegne, da jeg kunne tage den. Vi forventer bedre af dig, kønne. Ja. Alle kan have dårlige dage. Jeg har tydeligvis en off-dag. Kønne, du fører med 600 point. Server will restart in about 20 seconds. Hey. Jeg ved ikke, hvad det betyder, men det betyder nok ikke noget godt. Det betyder, at jeg vinder. nej. Anders, du er godt klar, at der er sådan en... Det er ikke i orden, det der. Trump, eller hvad? Det der? Nej, der er to, der hedder kønne. Oh my god. Nå, kan du lige ændre det navn? Altså, jeg skal ikke... Anders, nej, er så skal dårlig, ikke associeres med dig, Anders. Nej, det går simpelthen ikke. Ud med dig, Anders. Okay. Hoved. Who the fuck is hoved? Ja, det er sådan, når du glemmer at lave et navn, så hedder du bare hit. Bare vind på den igen, og så skriver et navn. Jeg gjorde det. Du skal nok ikke få, at vi går i gang uden dig. Vi går i gang. Hej, og velkommen. Der er ikke nogen, der kan huske scoren fra før, vel? Jeg vandt. Ja, jeg lød ikke. Jeg tror, jeg nummer 2 eller 3. Jeg lød nok dårligt placeret. Det er ligegyldigt. Glemmer vi lige. Anders, er I klar? Nej. Nej, mange vil jeg også. Under. Ej, hvor flot. Er der tilbage med mere tegn og gæt? Du lyder godt nok entusiastisk. Tegn og baguette. Og baguette. Og baguette. Baguette. Flyt. Det er stavet med u. Ja. Ja, jeg lagde godt mærke til, at vi glemte at ændre det til det dansk. Hvorfor sagde du ikke noget? Wow. Wow, det er ikke. Det er sgu da ikke cool. Det er snyd. Jeg kan sgu da ikke. Ej, jeg kan ikke engelsk. Jeg har gættet på øli. Det må være rigeligt. Okay, vi vender atter tilbage om lidt. Emil. Det ved jeg ikke, er det kun to runder, du er? Nå, er I klar? Hvorfor ligner du min far?
Hvorfor siger du sådan noget? For helvede. Ej, Anders. Ikke nu. Grim tegning, wow. Hej, og velkommen wow, til igen. Og har vi Anders, der tegner? Ah, men for helvede, Kai Train Jai. Bare sige det igen, Circle K. Nå. Du gav jo svaret væk. Wow. Ikke cool. Det skulle jeg til at sige. Lad være med det der. Nej, du skal lade være. Cool, bra. Bra. Det var i stedet for iskobra. Nå, lol. Det ligner juletræ bare i... Nå. Det er et virkelig godt juletræ. Nej. I mig ved. Okay, ro på Harry Potter. Se juletræ hjemme hos jer sådan derude, Katrine. Nej, bare ikke. Sådan ser det ud på Fyn. Wow. I skal gå til lægen med juletræer. Tag sit juletræ med til lægen. Hej, jeg har det dårligt, og jeg er mit juletræ. Hvorfor gælder du også slemme? Wow. Hvor er det dumt. Bare det er overhovedet ikke det, jeg tegner lige nu. Fuck. Hvad er det så, du tegner? En droge. Min droge. Hvorfor er det, du tegner noget andet, hvad det er? Hvad er det her, det hedder? Er det en pande? Hvad fuck? En pumpe? Nej. Hvor er det dumt at sige det? Hvad er der med alle sammen i dag, der bare afslører tegningerne? Og... Det skulle have været der tidligere. Jeg troede, du var en del af... Jamen, der havde jeg ikke tid. Hvad er der med dig og vand? Nu stjæler du ikke mit navn. Jeg siger sgu da ikke om vand. Okay, lige stram. Bum. Anders? What? Hvad er det sådan en, der hedder? Ja, den er god. Hvad altså, det der hedder? Jeg kittede den, før hun overhovedet tegnede den, så. Hvad hedder sådan en der? Paply. Det er en paply. Ah, det er det, hvorfor sagde du det? For fanden! Men blev det sagt parasol? Nej, det blev sagt paply, men det er så tæt på, at man bare ved det. Nå, jeg vidste, godt, jeg vidste jo godt, hvad det var. Jeg kunne bare ikke huske, hvad den hed. Den her tegning er fuldstændig... Det er ikke langt ordet, der. For fanden, kønne! Gider du være med at skynde dig så meget? Ej. Måskiv? Det er ikke det. Det er ikke det, det hedder. Det er noget, man gør i byen Skive. Wow. Det skulle lige tænk på drive-by Skive. Drive-by Skive. Det lyder meget sandsynligt. Åh, det er dumt. Det, hvad hedder det der? Det... For fuck's sake! Yes. Oj, der går mange i det. Nå jo, det er sådan en... Bade. Batteskilling. Jeg troede, du var Batman. Det er, nemlig, det er også en af tingene, man kan tegne. Ja. Jeg nåede ikke tegne en mask. Batman. Se den lille kattekilling. Nej, hvor er den sød. Peanut. Nej, hvor er du dum, Katrine. Nej. Hvad er det der? Jeg skal virkelig lade være med at sige, hvad det er, jeg tror, det er. Jeg er virkelig så forvirret. Hvad så nu? Åh, wow. Nej, jeg vil have taget en guitar bare for at forvirre. En guitar? Det kunne det sgu da godt have været din nød. Det er sgu da en smart taktik. Hvad? For at tegne en guitar? Du... Nej, når der er nogen, der har gættet det, så bare begynder at tegne noget andet. Du får flere point, når flere, der gætter det. Jamen, hvad er det sjovt i det? Det handler jo om at... Åh, er det sjovt? Ja, da... Det er virkelig gørt græsker. Nå! Hvad hedder jeg er talentfuld, mand. Kald mig fuck Mathias. You, man. Jeg er dansker, jeg kan ikke gøre det. Nå, dog. Hot dog. Du har bare tre streger. Nej, jeg er en sjette fest. Jeg vil gerne købe en hot dog. Hot dog. Jeg vil gerne med næsten om mig.
Ligesom Katrine. Hey, jo. Okay, det var ikke meningen, jeg skulle fejre det hele. Det er også pæne. Ja, det var da en pæn græsplæne, hva'? Græspæne. Og hvad er det nu sådan en, der hedder? Lækker det også hos jer, eller? Nå. Hvad hedder sådan en der? Fanden, jeg er dum. Kamp. Altså, hvordan kunne jeg tro, der er en speedbåd? Kamp bare ud. Jeg var lige vandet, at du bare siger halvdelen af ordet. Jamen, ellers kan jeg ikke gætte. Det er okay. Jeg vil nødt til at sige det for mig selv. Jeg prøver at mute dig selv. En par gange. Jeg ville have taget bare grinet af mig, fordi jeg var i gang med at skrive krampeovn, og jeg havde ikke op. Hvem er det, der tegner? Jeg skulle lige til at tro, det var Kove, der tegner igen. Nej, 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 fordi jeg farvelægger græsset først. Jeg farvelægger slet ikke noget. Jamen, det synes jeg også er forkert. Og vent, det er der sgu da egentlig en dum måde at gøre det på. Ja, tak. Husk at farvelægge. Hvad? Okay. What the fuck? Det følte du selv en dum måde at gøre det på, så tænkte jeg sådan fremad. Ej, kønne. Ja, præcis, det var det, der jeg havde regnet ud. Kønne, du er fra en anden planet? Jamen, det må da virkelig være. Og Katrine, hun er fra sådan en... Hvorfor kommer der blod fra træerne? Der er gule blade og så rødt blod. Det er godt nok, når Katrine bare lige rammer tasten med siden herinde, så... Jeg var så til at beskrive forår. Det er jo forår. Forår. Er der egentlig noget, der hedder en efterårsrulle? Nej. Okay. Jeg føler, vi har haft den der før, men jeg kan ikke huske, hvad det var. Bibliotekar. Er det Beduna? Så må det være... Hvad var det sidste? Nej, det ligner ham, der nørden for tidligere. Ja. Det kan jeg jo ikke stave. Ej, det er ikke helt dumt. Hvis jeg bare kunne stave til over... Hvor har du siddet? Jeg sagde en ting. Hvor sygt. Overskoven. Så er det Katrine J. Ej, det er ikke godt, det her. Katrine J. Katrine J. Nå, så... Nej, der er en, der skal noget af mig. Tænk fremad, kønne, det kan du godt. Ja, det er også det, jeg... Sign me up on the list. Hvad er du? Det er en lortetegning. Wow. Nå. Fordi den giver ikke nogen mening i forhold til, hvad det er, der ligesom, hvad ordet er. Men jeg ved det kun, fordi der var folk, der tegnede det sådan her tidligere. Der skal virkelig også bare stå rest in peace på min gavdel. Lad nu være med at give ordet væk. Jamen, jeg har ikke nogen af standen, der kan nå at skrive det. På min gravsten skal også stå for game her. Sager ordet. Nej. Altså, normalt ved en begravelse, så er der folk. Nej. Og kisten er nede i jorden. Okay. Nå, var det begravelse? Ja. What? Jeg kom til for et halvt minut tid. Er det Anders, der tegner? Nej, okay. Ellers ville det være et mikroskop. Hvad er det der? Det er ikke en bønnesdag. Nej, dog. Fuck, jeg er nice, mand. Fuck, jeg er lækker. Men hvad? Det var mærkeligt sagt. Nej, det er ikke mærkeligt, når du siger det flere gange om dagen. Nej, det er rigtigt. Jeg er fucking nice. Er det noget, man skal se Star Wars eller sådan noget? Nej, jeg har ikke set den. Ja, jeg har gættet på det, Rasmus. Oh. Hvad? Katrine, du burde kunne gætte den. Jeg aner det ikke. Jeg kan også gætte på noget, der står på is. Laser? Nå. No. Oh, det er sjovt. Åh, det er langt. Ja, tak. Hvad? Ja. Når jeg har misset, eller hvad? Det var bare endnu tydeligt. Det var bare svar. Vi skriver det med en skrevet, der er et langt ord. Det er sjovt. Det er rigtig sjovt. Hvad har I skrevet om, Tom? Jeg skal lige ikke. Men det er ikke den her. Jo, det har vi faktisk. Har vi det? Vi skriver det faktisk også den sidste, tror jeg. Nej, fuck, jeg er stadig forkert.
Anders, vil du være sød lige at gætte det, fordi jeg lige ved at tage en nå, det er noget, det er ikke. Fuck, du er dårlig. Jamen, det var, jeg stadig det forkert. Men han stavte det til grass over skyen. Med 5 point vinder han. Wow, jeg er skuffet. Det er fandme med i oven, det der. Nå, nå, nå.